Bare på siden. Send på. Jeg skal ramme af i den anden bænke. Du skal ikke fylde hele pladsen. Ja, det er fint det der. Det er lidt fint her. Den er godt snart 50 år gammel. Er det mand eller bil? Ja. Ja. Men det kan han nok. Ja, det er det. Det er bare trænger bare til det. Ja, det kører ud over det. Ja, det er så meget at tage. Der er lige ude af jorden, det er guld på den, men der. Den tager jeg helst, at tage hele på fra igen. Det var en det er jo ikke snak, når jeg lige har ødelagt kaffen. Kommer du op og fortæller ham? Det har jeg gjort. Jeg har faktisk en stræksang, der er her. Ah, det er ikke nogen, mand. Hvad koster det? Det er jo gang i skibet der. Kan du godt finde den samme musik over? Ja, Går ikke lige der på holdet der, tror jeg. jo, du kan bare lige frem, så du bliver skærm herovre. Ja, Paul, det er jo smidt det der. Det er Og det der rykker sådan et stykke tilbage først, Jesper. noget med, den ikke sidder helt fast derinde i bagenden. Han har været ude og vende en ødelagt brandtræk her i et eller andet sted ude på marken. Så har det øje, som har skulle lægge det. Ja, det kan jeg lige øje. Det er, man kommer mere sand op til hullet derom, når nogen kommer med det. Jeg vil ikke komme og sige, at 47, han er en første på USA. Jo, så vi bare med træk. Og det er endda samme dag. Det er endda samme dag. Hvor skal det der hvide grus hen? Det er endda samme dag. Hvad? Hvor var det hvide grus? Ja. Det skulle bare ligge der i bunden. Det er sgu ikke det, der kører med. Har du ikke fået lige lukket det system her nu? Nej. Ja, hvorfor ser det skævt den med? Den er på forhængen. Nå, den her. Den er ude. Ja. Det er fordi, der kan knække. Nej, det er ikke. Har du også været ved at filme den nu?